Mørket bag mørket. En LEF-podcast med Line Thorup som Liv Jansen og Rasmus Malling som Jan van de Witt. Skyerne trækker sig sammen over Bokkeltys, og landbetjentene Liv og Jan fra Statspolitiet er for alvor ved at forstå, at der er noget rådent i den by, de er sat til at beskytte. Episode 8. Jeg snakker med mig selv, taler med mit bedre jeg. Jeg hyser på mig selv, tyser på mig selv, skænder på mig selv, men nej. Mit hjerte slår på en helt. Og så kører jeg ud, ned til Fridstofts hus. Hans hus ligger godt nede i skoven. Jeg skal ned ad en lang skovsti. Vi holder godt øje med tiden, så vi ikke misser vores radio. Ja. Det er et lækkert sted, han bor. Stor lækker skovhytte. Faktisk tre af dem. Nogle af dem er nyere, kan man se, og den store hovedbygning, det er en gammel sag. Og I kan også høre en, der står og hugger brænde om bag. Der er nogen? Ja. Okay. Det er Simon Pyt, brændehuggeren. Godt, lad os se på det. Da I kører ind i gårdspladsen, så stopper vedkommende med at hugge brænde. Da I træder ud af bilen, kan I høre en, der kommer gående rundt om huset. Og da I kigger på den mand, der kommer ud, han er rimelig stor. Han er skaldet, har et stort rødt skæg. Hvad i alverden? Det er jo Statspolitiet. Ja, goddag. Henrik Rydstoft, hvad skylder æren? Goddag, herr Rydstoft. Vi var egentlig herude for efterforske din forsvinden. Min forsvinden? Ja, du er blevet vel savnet. Jeg kan forsikre dig om, at jeg ikke er forsvundet. Har de været bortrejst? Bortrejst og bortrejst. Jeg har været meget ude i byen i den sidste tid. Bemærket. Jeg kom hjem i nat fra Konstanz, hvor jeg har været et par dage. Et par dage? Undskyld, vi er en lille smule forvirret. Jan van de Witt. Det forstås. Goddag, Jan. Forstår de, er det en lille måned siden? Ja. Var Mia Gansler herhenne for at tale med dem? Nu forstår jeg. Ja. Den kære præst. Hun har vel stadig vanskeligt ved, at jeg ikke går i kirke. Ja, jeg tror ikke, ja, men... Hun har længe plaget mig om at vende tilbage. Men det har jeg nu ingen planer om. Nej, men det må være deres egen sag. Tak. Det er heller ikke derfor, vi er her. Det var fordi, at hun melder, at der brændte et lys, og de var borte. Og at det så ud som om, at der havde været slagsmål i deres køkken. Det er det, vi taler om. Jeg husker godt en gang i midstorm, at jeg kom hjem og fandt huset gennemrodet. Og senere er landbetjent Sara, det er så dagen efter. Ja, jeg tror godt, de kendte hende. Sara Sachsen. Jeg havde fornøjelsen af at møde hende et par gange, ja. Ja, hun var herude og optage en rapport for at se på sagerne. Var Sara herude? Ja. Nå. De var jo meldt savnet, og det så ud som om, at der havde foregået noget voldsomt. Det sker af jer til at landstyre overnatter i mit hus, når jeg er bortrejst. Det er naturligvis irriterende, men det er jo ikke noget, jeg gider at genere politiet med. De kan godt efterlade en del rod. Og hvis man ikke ved bedre, kunne det måske fejlagtigt antages, at det skyldes et slagsmål. Men de siger, at det er noget, der er sket efter de har taget afsted. Men det er jo over en måned siden, så de har været væk i hvor lang tid? Altså i den omgang? Ja. Som jeg forklarede, har jeg lige været 2 dage i Konstanz. Udmærket. Okay. Det er fordi, at det så ud som om, at der var foregået noget... Ja, der havde foregået en forbrydelse af en art. At trænge ind i mit hus og benytte det uden tilladelse er naturligvis en forbrydelse. Men som sagt, det er ikke noget, jeg generer politiet med. I rapporten, der står der, at det virker som om, der har været tyveri. Og indbrud, ikke som om nogen har overnattet. De har spist min mad. Det kan vel nok kaldes tyveri. Men det er ikke noget, jeg vil anmelde. Men der mangler ikke noget særligt. Ikke noget, jeg vil anmelde. Men det er jo godt, at de er tilbage igen. Og for godt helbred. Du kan tro, jeg er ved godt helbred. Kender de Moritz Lauge? Naturligvis kender jeg Moritz. Er det en af deres venner? Nu er jeg ikke en mand, der går rundt og har venner. De har nok allerede hørt rygter om, at jeg er lidt af en original. Før i tiden kaldte de mig kultisten og spredte rygter om hemmelige ritualer, der skulle foregå i mit hus. Ja, vi skovbrugere må lægge ryggen til mange forvrøvlede rygter. Ja. Mm. Men jeg kender ham bestemt. Tidligere på året arbejdede vi sammen på en opgave. Ja, sammen med Stefano Adelbro. Professor Stefano Adelbro. Mm. Hvilket værv havde de i forbindelse med Stefano Adelbro? Hvad lavede I? Professor Adelbro undersøgte en militærhistorisk træfning. Ja, det kan vi forstå. Træfningen fandt sted under borgerkrigen, og den udspillede sig netop her i Bokkeltys Sogn i 1145. Mere præcis var det lidt han efter. Slagmark, eller... Han mente, der var en sammenhæng mellem ophøret af denne træfning og fænomenerne på den lange, mørke landevej, der udspillede sig 30-40 år tidligere. Den må jeg have hørt om. Ja, det har vi bestemt.
at de har været bortrejst til dig? Ja, jeg har været meget borte den sidste tid. Og det undrer dem slet ikke, at der står to nye landbetjente? Jeg ved udmærket godt, at de forrige landbetjente forsvandt. Var det ikke ved den lange, mørke landevej? Okay, så det har de hørt. Det rygtedes jo hurtigt, da man fandt deres efterladte bil. Nu jeg tænker over det, så tog jeg på rejse kort efter, at jeg hørte den frygtelige nyhed. Drog de afsted kort efter? Ja, jeg vil tro, det er en måned siden. I rapporten, fra, som jeg har læst, som Sara har skrevet, der virker det jo som om, at de forlader deres hus den 12. midstorm eller 11. midstorm. Jeg forlod mit hjem den 10. midstorm. Jeg skulle til en konference i Stesia og tog luftskibet fra Kilser. Bare for, jeg forstår det helt rigtigt. Så det, der sker, er, at præsten finder dem ikke hjemme, kontakter politiet, mener, der er foregået en forbrydelse hos dem. Politiet undersøger sagen. Efterfølgende kommer de tilbage til huset. Jeg var i Kilser en uge, så vendte jeg hjem, men kun for en enkelt overnatning, da jeg måtte videre til et forretningsanlæggende i Alby. Ja, nu er jeg forvirret. Der skal ikke noget at være forvirret over, herr Jarn. Nå, men det er jo godt at se, at de vil godt helbrede. Mange tak. Men hør engang. Her i morges mødte jeg Ruth Bullhauge. Hun fortalte mig, at Susie Øjesten var blevet myrdet. Er det virkelig rigtigt? Det er rigtigt. Det gør mig ondt at høre. Kendte de hende? Jeg vidste, hvem hun var. Nej, de havde ingen venner. De kom hjem i nat? Ja. Hvilken rute til byen brugte de? Jeg kom fra Geisenkirche. De kom fra Geisenkirche. Ah, og de, som studerer okkultisme eller interesserer dem for okkultisme, lader det til. Hvad kender de til den lange, mørke landevej? Jeg ved vel det samme som de fleste. Historierne om de mystiske dødsfald under opførelsen i årene var det 1106-1108. Det er jo en lokal kuriositet. Men de har aldrig selv været fristet til at tage en tur ned ad den. Det var jo netop den lange, mørke landevej, som professoren ville undersøge. Så jeg har været der flere gange. Han mente, der måtte være spor i den lille ruinby, der ligger derude. Der ligger en by? Lidt over halvvejs ned ad den lange, mørke landevej ligger en gammel by. Den er fra før landevejen blev anlagt, men blev forladt få måneder efter, man opgav at bygge den mørke landevej færdig. Sarle hed den. Sarle? Det er et fascinerende sted. I burde virkelig tage ud og se på den. Selvom den har været forladt i snart 100 år, står husene stadig rimelig intakte, som en rigtig spøgelsesby. Ja, det kunne jeg forestille mig. Meget vel. Jamen, Jeg beklager naturligvis den besvær, og at I er kommet herud med uforrettet sag, men jeg er hverken væk eller borte. Nej, nej, de skal ikke beklage. Det er ikke for at tale ondt om nogen. Men præsten har et horn i siden på mig, fordi jeg ikke er monopat som hende. Det kan få hende til at agere, hvad skal vi sige, sensitivt over for mig. I gør nok klogt i at have det i mente en anden gang, hun kommer til jer med bekymringer om mig. Men deres tro er en sag mellem dem og gudinden. Det er i alle tilfælde kun min sag, og ingen andens. Det er det. Ha' en god dag. I lige måde. Han må jo have en bil. Hans bil står ude foran huset, men op ad skovbrynet, så man ikke kan se den fra stien. På vejen ud vil jeg godt bare gå lidt forbi den bil, hvis jeg kan. For der var jo nogle spor ude ved ontologen. Fældkunst er det. Det kan jeg godt. Den klarer du. Bilsporene afslører med al tydelighed, at Bridstofs bil var hos ontologen Maurits Lange den aften, det gik galt med ham. Ja, han er så fuld af pis. Ja, det er der vist ingen tvivl om. Men hvorfor han er det? Det er så svært at vide. Jeg snakker med mig selv, snakker med mig selv, taler med mit bedre jeg. Jeg hyser på mig selv, tyser på mig selv, skænder på mig selv, men nej. Okay, det her, det var godt nok mystisk. Og hans historie hænger på ingen måde sammen. Nej, nej. Både han har hørt, at de er forsvundet, men han er taget sted før og efter. Ja, men han er fuld af... Højre eller venstre? Ja, vi skal vel ikke til Geisenkirche. Nø, vi kunne tage en lille tur ned ad den mørke landevej. Det synes jeg er en rigtig skidt idé lige nu. Er du ikke nysgerrig? Jo, så skal vi køre ned for at finde ud af, der hvor Moris har sat et kryds. Ja. Faktisk kunne jeg godt tænke mig at se alle de steder, Moris har sat et kryds. Ja. Jeg tror nemlig ikke, det handler om fugle. Det er ikke sikkert længere, nej. Men jeg ved ikke, hvor lang tid vi har, før vi skal være i radioen. Sikkert ikke tid nok. Prøv her, den her kan køre hurtigt. Vi kan lige nå ind og kigge og så ud. Jensen. Kom nu. Er du ikke nysgerrig? Jo, men den mørke landevej har ligget der de sidste 100 år. Den går ikke nogen vej. Lige nu, så skal vi holde den pressekonference. Jeg trykker speederen i bund det første stykke vej derind. Du skulle da godt lige have kigget. Så skulle du køre derud, så skal jeg tage politibilen og køre ind og holde den pressekonference. Nej, nej, jeg skal nok være med. Okay. Jeg er tosset og skyr og svimmel. Hæmon, det er den syvende himmel. 10 minutter før sendestart træder jeg indenfor i forhallen til Radio Bokkeltys, hvor en ung pige kommer løbende fra receptionen. I kommer virkelig sent. Skynd jer. De står klar op i studie 2. Det er op på første sal. Skynd jer. Det er godt.
Tak. I tager trappen og kommer ovenpå, og snart står I i gangen med de fire studier. Foran studie 2 står to kvinder og en mand. De ser nervøse ud, men ånder lettet op, da de ser jer. Der er I! Kom! Kom nu. Visker de ivrigt og vinker jer hen til dem. Han sidder klar til jer inde i studiet. Det er godt. I kommer så sent, at vi ikke kan nå at forberede noget, så I må bare lige springe ud i det. Mm. Ja. Så åbner de døren til det lille halvmørke studie. Her sidder den lokalberømte studievært Bjørn Hjorting med opvagte øjne og et bredt tandpastasmil. Og kære lyttere, lige i dette øjeblik træder vores to næste gæster, landbetjentene fra Statspolitiet, Liv Jansen og Jan van de Witt, ind ad døren. Korrekt. Velkommen i studiet. Goddag. Kom ind for at tage plads. Tak, hr. Hjorting. Som I alle ved, blev vores elskede by ramt af en frygtelig hændelse i nat, da vores allesammen Susi Øjesten blev fundet død midt på den gamle skovvej. Men lige nu er det tid til at holde vejret. Vi er tilbage efter disse ord fra vores sponsor. Skat, jeg har så ondt i hovedet. Jeg kan slet ikke være nogen steder. Jamen Herman dog, har du ikke husket at købe psykonyler med hjem fra apoteket? Skat, vi havde så travlt på arbejdet, jeg helt glemte det. Så er det godt, jeg altid har psykonyler på mig, min elskede. Åh ja, skat, hvad skulle jeg gøre uden dig? Psykonyl for Kronekompaniet. Du fortryder, hvis du ikke allerede har købt den. Få den hos dit apoteker. Du lytter til Bokkelnyt på din lokale radiostation. Jeg er Bjørn Hjorting, og med i studiet har jeg landbetjentene Liv og Jarn. Velkommen til. Tak. Først og fremmest vil vi selvfølgelig gerne takke Bokkeltys lokalradio for at bringe denne meddelelse fra politiet. Bokkeltys radio står naturligvis til Statspolitiets rådighed i så alvorlig en sag. Det drejer sig selvfølgelig som at Susi Øjesten i nat var udsat for en forbrydelse, hvor hun blev kvalt på den gamle landevej. Hele byen taler om hændelsen, og et af de mest stillede spørgsmål er naturligvis, om der er tale om en nedrigtig forbrydelse. Det er klart. Og nu bekræfter politiet altså, at der er tale om en forbrydelse. Der er ingen tvivl om, at der er foregået en forbrydelse. Og at Susi er blevet bortført eller lignende fra sin arbejdsplads, Skrutten, omkring ved 21-tiden. Vi ved, at hun er set på Skrutten kl. 21. Vi ved ikke, hvornår hun har forladt den. Og vi vil opfordre lokalbefolkningen til at komme oplysninger, om de har set Susis gøren og laden fra kl. 21 til kl. Cirka 23. Nu er det jo ikke så længe siden forbrydelsen fandt sted. Men hvad arbejder politiet på af teorier? Hvad er der sket? Hvorfor er hun myrdet? Og ikke mindst, hvem gjorde det? Vi arbejder stadig på sagen og kan naturligvis ikke fortælle alt. Vi kan fortælle så meget, at Susi blev kvalt, om det foregik på landevejen eller et andet sted er svært at afgøre. Der er altså ingen spor i sagen endnu, og derfor er I kommet til Bokkeltys Radio for at anmode om borgernes hjælp. Fortæl os, hvad er det for den hjælp, politiet har brug for? Politiet har behov for at få at vide, om nogen har set Susi i tidsrummet 21 til 23 i går aftes. Så har du set eller hørt noget vedrørende Susi Øjesten i tidsrummet 21 til 23 i går aftes, så ring ind til stationen eller kontakt politiet direkte. Så ved vi, at hun som sagt er blevet overmandet eller på anden måde lokket i baghold. Hun er blevet bagbundet, og hun er blevet kvalt og er blevet efterladt sammen med sin cykel midt på den gamle skovvej, halvvejs mod Bokkeltys. Så vi vil opfordre alle i lokalsamfundet, hvis de har set en bil, der har været i stand til at køre med Susi, og selvfølgelig hendes cykel, til også at give oplysninger omkring dette. Altså i det samme tidsrum. Ligeledes ved vi, at der på Skrutten til tider bliver afholdt nogle komsamler for folk, der er bilinteresserede. Og vi har en formodning om, at nogle af disse mennesker har været til stede i går aftes på et givet tidspunkt, og vi vil gerne i kontakt med de her mennesker. De er ikke under mistanke, men vi har behov for at tale med dem. Og med disse ord er det tid til at hvile ørerne. Her kommer nummeret, nogen ligesom os, fra det nu opløste verdensband Rute 107 og den verdensberømte sangerinde Rita Baptist. Det hænder nu og da, at mennesker i din kreds er kede, trætte, ikke i humør. De synes livet giver dem trods, lyse timer tas på klods. Og ikke i den rette blå kulør. Velkommen tilbage i studiet. Jeg er Bjørn Hjorting, og med mig i studiet har jeg Statspolitiet i skikkelse af Liv Jansen og Jan van de Witt. Vi taler om det forfærdelige mord på Susi Øjesten. Vi er godt klar over, at en forbrydelse af denne art bringer oprør i sind i sådan et lokalsamfund som
vores, og at en person som Susie Øjesten, som er så afholdt, vil skabe stor sorg, når hun så tragisk er gået bort. Derfor må vi også opfordre alle til ikke at komme med forhastede konklusioner om, hvad der er sket, og lade politiet gøre deres arbejde. Vi må ligeledes komme med en advarsel om, at politiet vil slå hårdt ned på alt, der ligner selvtægt i denne her forbindelse. Hvis I har oplysninger eller mistanker, så henvend dem til os. Lad være med at gøre noget selv. Endvidere så vil vi også gerne bede om hjælp til at afsøge skovområdet omkring, hvor hun blev fundet i morgen. Så hvis der er nogen, der har mulighed for at hjælpe politiet i denne sag, så må de meget gerne møde op på politistationen i morgen kl. 10 om formiddagen. Må ikke alle byens borgere gerne vil hjælpe med? Og lad det også være en opfordring fra Bongtys Radio. Mød op kl. 10 i morgen ved politistationen og hjælp politiet i denne meget alvorlige sag. Mange tak. Snakken går jo i byen, og flere har nævnt sammenfald med en anden ulykke på netop samme sted for 10 år siden. Dengang var det ægteparret Burhauge, der omkom og efterlod sig 2 børn. Er det ikke korrekt? Det er korrekt, jo. Mener politiet, der er en sammenhæng? Vi kan ikke på nuværende tidspunkt sammenkæde de 2 hændelser. Tilbage står det mest omstridte spørgsmål i sagen. Det er spørgsmål, alle tænker. Var der tale om en seksuel forbrydelse? Det var der ikke, nej. Jeg tror, jeg taler på hele byens vegne, når jeg siger, at det er en lettelse at høre. Og nu hvor vi nærmer os afslutningen, vil jeg overlade ordet til jer. Det er nu, I har chancen for at tale direkte med byens borgere. Vi vil bede alle om, at, selvom det er meget svært, at væbne sig med tålmodighed og vide, at politiet arbejder så hårdt, som de kan. Og vi tager selvfølgelig igen mod alle henvendelser, men også her må vi bede folk om tålmodighed. Vi har brug for tid til at arbejde og bearbejde de informationer, vi får. Og hermed en sidste opfordring til Bokkeltys borgere om at hjælpe til, hvor de kan i sagen om drabet på Susie Øjesten. Mange tak, fordi I kom. Tak. Mange tak. Og det var så alt for Bokkeltys nyt i denne omgang, og nu stiller vi om til musikprogrammet Bokkelt Top 10 fra Studie 4. Okay, Jensen. Det gik meget godt. Ja. Yeah. Jeg synes ikke, vi fik sagt for meget sludder. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg er bare bekymret for den storm af henvendelser, jeg desværre forudser. Ja, men det er derfor, vi skal have en til at... Lad os køre ned på vikarbureauet. Jeg er mere bekymret for i morgen, når alle byens biler holder uden for politistationen. Det slog mig også lidt. Ja. Vi er nok nødt til at få fat i de der frivillige nu, hvis vi skal have noget struktur på det. Vi to kan ikke alene lede de 200 mennesker, der kommer i morgen. Tror du ikke? Nej. Nå. Det tror jeg ikke. Det tænkte jeg da godt. Vi er nok også nødt til at have en plan. Ja, en plan er vel okay. Jeg havde bare tænkt, at de skulle gå ind i skoven med en meters... Det tror jeg også er en god plan. Men hvordan ind i skoven? Vi skal jo ligesom altså beslutte for, stiller de så op på stien her, og så bevæger sig ind i skoven. Ja, det er måske meget godt lige at snakke med en lokalkend. Jeg ved heller ikke, om det faktisk er en skov, der sådan er umiddelbart til at komme igennem, men ja. Altså, vi har jo selv været inde i den i går. Ja, vi gik vel ikke så langt. Ej, vi nåede nok 40 meter ind i den, næsten inden vi stak af. Ja. Da I kommer ned til vikarbureauet, bemærker I, de lukkede for en time siden. De åbner igen kl. 8 i morgen tidlig. Hvem har det her vikarbureau? Er der en nabobutik? Der ligger et forsikringsselskab ved siden af, der hedder Brand og Rar. Jeg går ind og banker på. Der er åben. Så jeg kan gå direkte ind på kontoret, hvor der sidder en sekretær og kigger op. God, det er politiet. Ja, undskyld, det er en meget hurtig forespørgsel. Vi var egentlig, ville godt have været inde i vikarbureauet, men det er lukket allerede. Ja, det åbner igen i morgen. Hvem ejer vikarbureauet? Ved de det? Nej, det gør jeg faktisk ikke. I ligger side om side, ikke? Hvem arbejder der? Det er Liska Rabenløv. Liska Rabenløv. Det var godt nok noget fancy navn. Ved du tilfældigvis, hvor Liska bor? Hun er jo gift med Kilian Rabenløv. Det er jo bryggeriejeren. Nå. Okay. Jamen så kører vi. Tusind tak for hjælpen. De har været meget behjælpsomme. Ja, det var da så lidt. Er de interesseret i en forsikring? Altså privatforsikring også? Hvis jeg skal være helt ærlig, så ejer jeg ikke noget, der er værd forsikring. Okay. Livsforsikring, hvem skulle have penge efter mig, når jeg er død? Nå, vi er forsikret. Nå ja, I er jo statspolitiet. Ja, undskyld, men det er jo min opgave at sælge lidt engang imellem. Ja. Ha' en god dag. Ja, i lige måde. Og i øvrigt, har I fundet mere ud af pikslaskeren? Vi arbejder efter nogle gode spor. Ja, det er jo altså uhyggeligt, at man kan gå der på gaden. Ja. Og så kan han jo pludselig dukke op. Ja. Jeg synes, det er meget skræmmende. Øjeblik, undskyld.
sælger de også indbrudsforsikringer? Vi sælger alle slags forsikringer. Det er brænderan. Jeg tænker på kioskejeren. Er han forsikret her? Malakia? Nej, det er han ikke. Han er ikke forsikret. Nej. Nej. Mange tak. Han er ikke forsikret. Det var ikke det, jeg stussede over. Jeg tror ikke, de er vilde forsikre ham. Ja, det svarede hun meget afvisende på. Det vidste hun i hvert fald. Med stor sikkerhed, han ikke var. Det gjorde hun. Påfaldende stor sikkerhed. Lad os gå ned til... Er der langt dernede, eller kan vi gå derover? Kan vi tage bilen? Vi tager bilen. Jeg snakker med mig selv, taler til den tomme luft. Jeg truer mig selv, gruer for mig selv, hvor nu min snus fornuft. Vi stopper foran det store bryggeri i den nordlige del af byen. Det er et gammelt bygningsværk. Ved siden af ligger der et lækkert hus, hvor familien Rappenløv bor. Der holder tre biler. Vi vender bare på døren. Døren bliver åbnet af en stuepige. God eftermiddag. Det er politiet. Råber hun tilbage i huset, så kommer der en mand gående hen imod dem. Politiet, det er Liv og Jan, er det korrekt? Det er korrekt. Velkommen til. Tak. Tusind tak. Jeg er Kilian Rappenløv. Kom endelig indenfor. Goddag. Det er et pænt hus, ikke overdekoreret, lidt moderne, og moderne kunst visse steder, lettere erotisk. Han fører ind i stuen, som er flot, åben og lys. Og hvad skylder æren så med besøget af statspolitiet? Det har en form for dobbelt funktion. Vi vil selvfølgelig gerne hilse på byens bedste folk og præsentere os selv. Men vi kommer egentlig også for at snakke med deres kone, Liska, i en lidt presserende sag i forbindelse med... Min kone? Vi har stort behov for hendes service i forhold til vikarbyrået. Ja, ja. Nu skal jeg hente hende. Ja, de har vel hørt radio. Jeg har selvfølgelig hørt det hele, alt det frygtelige. Ja. Jeg håber ikke, i den forbindelse, I kommer. Nej. Men vi, og vi vil aldrig komme i privaten, men... Nej, det var godt. Nu et øjeblik, så skal jeg være. Ja. Så går han ud af stuen, stopper lige døråbningen, vender sig om. Må jeg ikke også sige, hvor glad jeg er over, at man har sendt nogle ordentlige folk fra statspolitiet hertil? Det glæder mig at se. Tak. Så nikker han. Tak. Og så går han op ad trappen, kan jeg høre. Nu begynder jeg snart at spørge folk, om de er nemal, eller om de ikke er. Da han kommer ned igen, har han en flot kvinde i 40'erne efter sig. Hun er stilfuldt klædt, passer til husets indretning. Manden er ikke tilsvarende stilfuld. Han er håndværker, han brygger. Konen går hen til jer, mens manden bliver stående i døren og kigger. Så politiet ønsker at tale med mig? Vi beklager meget, at vi opsøger dem i privaten og uden for åbningstid. Det er i forbindelse med vikarbyrået. Ja, præcis. I har måske brug for noget hjælp? Ja. Ja, til at håndtere borgerhenvendelser i det omfang, at de kommer... Så I har behov for en, der kan modtage beskeder per telefon, skrive på maskine, arkivere og holde orden? Meget gerne. Den bedste, jeg har lige nu, er uden tvivl frøken Finblad. Jo, men hun var jo også bedste veninde med Susie, og derfor noget mærket af det. Vi ville høre, om der var et alternativ. Nej, det er der desværre ikke. De kan jo nok forstå, at hun er temmelig oprevet over situationen. Ja, det er hun vel. Også især fordi, at det var en af hans bedste veninder. Det skal hun nok komme sig over, skal de se. Sig mig, har de egentlig kigget nærmere på byens halvblods? Hvad mener I? Ja, undskyld mig, men det er jo ikke en hemmelighed, hvordan disse halvblods er født til at være kriminelle. Undskyld, fru. Vi skal ikke drøfte den sag nu. Nå ja, hvis de siger det så. Jeg skal jo heller ikke blande mig i deres arbejde. Men det ligger jo lige til højre benet. Vi spørger dem om noget rent professionelt her. Jeg vil godt blot spørge dem i forhold til fru Finblad, om deres opfattelse af hende sådan rent professionelt, om hun vil være i stand til at løse opgaven på trods af hendes tilstand. Frøken Finblad er en ung, gæv pige af en god familie. Naturligvis kan hun det. Udmærket. Lad os gøre det. Ja. Jeg kan kontakte hende nu. Det må de gerne. Skal jeg sende hende til politistationen med det samme? Ja. Måske vi selv kunne køre hende derud. Vi er jo i byen. Jeg ringer med det samme og hører. Ja. Hvis de venter her... Det gør han. Er manden gået ud, eller er han i stuen? Han har stået i døråbningen hele tiden og kigget på jer. Han smiler og nikker venligt, mens I kan høre konen ringe op ud fra telefonen i hallen. Og kigger op i loftet. Hvad er han nemmere ham der? Ja, det er han. Det er konen også. Det er stuepigen også. Det er alle hendes ansatte. Er der nu heller ikke noget galt med at være, vil jeg bare sige. Som det er ikke det, der er spørgsmålet. De er bare en flok racister, hele banden. Og det er ikke sikkert, at de er nemmere alle sammen, bare fordi de er racister. Nej. Efter nogle minutter vender hun tilbage. Frøken Finblad er ved at gøre sig klar.
Tak. I kan køre forbi og hente den med det samme. Det gør vi. Mange tak. Og jeg skulle hilse fra hendes far. Han var meget begejstret over, at I havde valgt hende alligevel. Glimrende. Ja, jeg kunne forstå, at I allerede havde talt med ham om det. Ja, men deres professionelle vurdering vejer tungt. I forhold til en far, som bare ønsker at få sin datter i gang. Jeg skal naturligvis gøre opmærksom på, at de hyrer frøken Finblad gennem vikarbyrået. Det er klart. Det vil sige, at de indgår kontrakten med vikarbyrået og ikke med frøken Finblad. Hvis de senere vælger at ansætte frøken Finblad, koster det et gebyr svarende til hendes første månedsløn. Det er fint. Skal vi underskrive aftalen med det samme? Det ville være en god idé. Så henter de standardkontrakterne, og I læser dem igen. Kultur 11. Ja. Ja. Kontrakten er helt, som den skal være. Glimrende. Vi siger mange tak for hjælpen, og igen så beklager vi, at vi har måtte komme her uden for åbningstid. I er nu hjertelig velkommen i vores hjem. Og i denne frygtelige tid, hvor halvblodsle truer os almindelige mennesker, må vi jo stå sammen. Mm. Vi ses i morgen. Ja, tak. Det er, hun kommer og hjælper i morgen, ikke? Du har indkaldt hele byen. Jo. Du har ikke bare indkaldt det frivillige, du har indkaldt hele byen. Jo, det er rigtigt. Det troede jeg var det, vi var blevet enige om. Så meget havde vi ikke udspecificeret det. Nej. Det er helt fint. Stuepigen følger jeg ud af huset. Ja. Der holdt 3 biler. Ja. Altså, jeg kunne da godt lige tænke mig at kigge lidt på de der biler og deres dæk, og i forhold til de spor, der var ude ved åndsloen. Hvis jeg kan gøre det, uden det virker alt for. Fældkundskab 16. Dobbelt 6. Ingen af de her biler har været derude. Det ville også have undret mig. Så hopper jeg ind i politibilen og forlade bryghuset. Jeg snakker med mig selv, snakker med mig selv, taler med mit bedre jeg. Jeg hyser på mig selv, tyser på mig selv, skænder på mig selv, men nej. Mit hjerte slår på en helt ny måde, og det er en helt ny kode, som du har givet mig. Har du noget imod, at vi lige kører forbi hospitalet først? Nej. På vejen? Det gør vi bare. Jeg har brug for at gå i. Jeg kan også køre over og hente hende, mens du går på hospitalet. Ja. Så sætter du mig af på hospitalet? Kører pænt i bilen, ikke? Ikke for stærkt. Nej, jeg skal nok køre ordentligt, Jensen. Da hende frem til hospitalet, kører du ind til kantstenen og sætter Jensen af. Ja. Derefter fortsætter du mod trykkeriet for at hente Laura Finblad. Da du kommer op forbi trykkehuset, der kan du se, at hun står allerede ude på gaden og venter på dig. Jeg holder ind til siden. Hun åbner døren og sætter sig på bagsiden. Hej, Laura. Hej. Tak fordi, at I vil ansætte mig. Er du okay? Ikke helt. Men jeg skal nok klare den. Og det her, det giver mening. Godt. Vi skal finde ud af, hvem der møder. Du tør godt at sidde ude på politistationen alene. Jeg tør alt. Vi skal finde hende. Dem, der... Det er det, vi skal. Ja. Det har jeg lovet mig selv for. Godt, Laura. Du bemærker, at hun har sin patak om halsen. Jeg ser, at du går med en patak. Naturligvis. Gudinden våger over os. Gudinden våger over os. Det er vigtigt at huske på, især sådan nogle svære tider. Netop. Det er der, man finder trøst. Men hun vil hjælpe os. Hun vil hjælpe os til at finde morderen. Hun hjælper os altid. Vi skal lige ned og hente Jensen. Hun er nede på hospitalet. Inden på hospitalet kommer Jannis dig i møde. Hvordan er det dog, du ser ud? Du skal vist en tur i biomaten. Jo tak, det vil jeg gerne. Jamen du kender jo vejen, siger hun og smiler. Har I fundet ud af mere i sagen om Susie? Ikke meget nyt. Okay, ved du hvad? Jeg gør lige en kop kaffe klar til dig, til efter du har været i biomaten. Du ligner en, der kunne trænge. Åh, tusind tak. Du kommer netop ud fra hospitalet. Da politibilen kører ind med kantstenen. Halløj. Jensen. Ja. Goddag. Vi er glade for, at du kan hjælpe. Jeg er rigtig glad for, at I ansatte mig. Mm. Jeg kan godt mit arbejde. Det kan være vigtigt med små detaljer, som at få registreret dem. Naturligvis. Jeg skal nok gøre det ordentligt. Det tror jeg. Husk, at der er sikkert en masse, der vil give dig alle mulige oplysninger om alt muligt sludder. Jeg tager ikke stilling til, om det sludder eller brød. Jeg noterer alting, og så må I tage stilling til, om det sludder eller brød. Godt. Det er rimelig vigtigt, at de oplysninger, der kommer, er i det tidsrum, vi har behov for. Medmindre selvfølgelig oplysningerne går på nogen, der har set noget helt usædvanligt. Ja, naturligvis. Men I kan bare sætte mig ind i alle forholdene, så skal jeg nok sørge for, at det bliver over. Vi kører på stationen. Så går I ind på stationen. Hold da op. Har der ikke særlig hyggeligt, siger hun og kigger rundt? Nej. Det ved jeg ikke. Nej, det er der måske ikke. Det burde man måske gøre noget ved. Mm. Jeg tager nogle blomster med, når jeg kommer i morgen.
Okay. Hvor skal jeg sidde? Du tager bare sheriffens skrivebord. Sheriffens? Ja, han bruger det ikke alligevel. Det er okay. Så går hun over og begynder at tørre det af. Gør det rent. Det er jo stadig støvet. Vi har en aftale kl. 11. Så begynder hun at sætte papir. Du, ved du, hvordan man betjener den radio derovre? Ja, ja, selvfølgelig. Jeg har også været vikar inde på radioen. Hvis du skal have fat i os, så kan du kalde over radioen. Men du skal ikke give nogen oplysning over radioen. Okay. Der kunne være andre, der lyttede med. Så ringer telefonen, og så sætter hun sig over og tager telefonen. Det er statspolitiet. Bokkeltys. Fedt. Ja, ja, fru. Lige et øjeblik. Jeg skal lige have en blyant. Har vi noget papir og blyant, der siger hun? Ej, jeg finder de der vi. Det er der på. Laura tager notater for opkaldet, og så snart hun har lagt på, ringer telefonen igen. Lad os komme ud. Ja. Jeg tager en flaske whisky med under. Jeg tager din. Vi skal lige til at forlade stationen, da radioen biber. Ja, hvad så? Hej, det er Franziska. Der er ballade nede på Madame Pigalops Museum for Okkult Kunst. Hun har lige ringet. Kustoden Konstantin Altemann er gået helt amok. Han har taget en kniv fra samlingen. Han truer og råber. Hun lød virkelig panisk og bange. I må hellere skynde jer. Vi kommer. Tænder hurtig og lygter. Madame Pigalops Museum for Okkult Kunst ligger på Skulkevej 107, et stykke sydøst uden for Bokkeltys. Det er et stort gammelt observatorium fra det 9. århundrede, med en stor omkringliggende park, hvor gustne statuer står mellem bladløse træer i efterårsvinden. Det ligner et spøgelseshus. Ja. Parken og museet er omgivet af et stort diert hegn af støbejernsspyd, og hen over den åbne gitterport står Madame Pigalops Museum for Okkult Kunst i smukt svungne håndsvedede bogstaver. Okay. Der holder to biler ude foran museet. Den ene står parkeret i parkeringsbåsen. Den anden står lige foran indgangen med åben bildør ved chaufførsæde. Da I parkerer og træder ud af bilen, kommer Madame Pigalop ud af museet med en gavber i hænderne og et yderst bekymret blik. Politi! Ja, ja, ja. Hvad sker der, fru? Det er Konstantin. Ja. Han er blevet gal. Okay. Han har rendt derinde med en dolk for samling af rituelle knive. Okay. Han truer og forbander. Jeg er bange for, at han ødelægger det hele. I må stoppe ham. Tag det lige roligt med det der våben der. Jeg blev nødt til at hente gavgården, så jeg havde noget at forsvare mig med. Nu bliver de her, så går vi ind og taler med ham. Mm. Tak. Tak. Men pas nu på. Han er fuldkommen vanvittig. Godt. Er du klar? Ja. Jeg løsner lige pistolen i mit pylster. Døren til museet står piv åben, så I kan træde lige ind i indgangshallen, hvor en obskur statue af en for længst glemt gud pryder midt på det brune marmorgulv. En rasende stemme brøler på et ukendt sprog oppe på første sal, og I fortsætter op ad trappen bag statuen. Heroppe træder I ind i en gang med høje træpaneler og malerier med det ene rædsomme motiv efter det andet, der hænger tæt side om side på begge sider ned ad gangen. Det er sgu da et hyggeligt sted, hva'? De frygtelige motiver og mængden af billederne overvælder jer. Sæt 12. 19. Ja, jeg kan godt. I det øjeblik holder skrigene op i det fjerne. Kan vi høre nogle lyde? I kan høre efterårsvinden slå mod de små ruder for enden af gangen, og kraverne, der skriger udenfor. Gulvet knirker under jeres fødder. Konstantin! Alman! Jeg er på top! Ulydig! Ulydig! Lad døden hvile over alle os, før mørket kommer! Alman, det er politiet! Mørket kommer først, men rædsel findes bag mørket. Her ligger alting til intetgørelse. Kom til mig! Kom til mig! Jeg vil befri dig fra mørket bag mørket! Fru Pigalop er lidt bekymret for dem. Stemmen forstummer, og der er stille. Kunne vi høre, hvor det kom fra? Det kommer nede fra den sidste dør på venstre side af gangen. Vi sniger os deropad. Gulvet er gammelt, og det knirker højlydt, hvis man ikke er forsigtig. Snille træt. Det kan jeg. Det kan jeg heller ikke. Vi går bare. Lyden af efterårsvinden og kravene udenfor for selskab af det knirkende gulv under jeres fødder hele vejen frem til den sidste dør på venstre hånd. Træk min stav. Døren fører ind i en stor hal med en dunkel udstilling af uhyggelig okkult kunst. Vægge, montre og gulv er fyldt med malerier og skulpturer. Grusomme værker, der udfordrer beskuerens sind og overbevisninger med tydelige temaer inden for sort magi, demonologi, ritualer og okkultisme. Det dunkle aftenlys fra de høje blyindfattede vinduer er med til at skabe en ubehagelig atmosfære, der vækker en uro i jeres kroppe. Der er ikke nogen montre, der som sådan er smadret, eller? To statuer af ubestemmelig oprindelse og form ligger væltet midt i hallen. Vi stiller og stopper op og lytter et øjeblik. Kan vi høre noget? Sanse 21. Ej. 15. Man kunne godt købe den op. Det gør jeg. Et sted i hallen er der en, som ganske forsigtigt trækker en dolk fra en skid. Pas på, han er bevæbnet. Jeg trækker min pistol. Ingen retning. Nede for enden af salen. Til højre. Han er ind til højre.
på tre. På hver sin side, og så en, to, tre. Det gode aften lyser vinduerne fra kunstgenstandene til at danne lange skygger, der fletter hele gulvet ind i mørke. Jeg tror, hun er ret. Jeg tror, hun er galt. Mm. Vi stiller os op, og så tæller du. En, to, tre. Og så springer vi ind. Fysik 13. Det var højt. Det kan jeg. Masser. Ved et løber I frem mod lyden, ja, mens I holder skarpt øje med omgivelserne. Mm. Sansa 15. Ikke 15. 14. Det kan jeg godt. Det kan du godt. For enden af hallen, mellem to store blyindfattede vinduer, har nogen skrevet på væggen med blod. Rør ved mig. I samme øjeblik hører I en latter, ikke så langt fra jer. Hvor er han? Sanse 9. I spejder efter noget, der kan afsløre, hvor Konstantin er, og får øje på en skygge, der sidder på huk bag en gammel, tung træmontre. På hver sin side. Ja. I sniger jer frem. Mørket udenfor bliver tættere. Kragerne skriger. Snille 10. Det er simpelthen dårligt til at snige. Det gav jeg. Ej, det er helt af helvede til. Han hører jer og forsvinder med glidende bevægelser bort fra pladsen bag montren ind mellem de lange skygger. Pludselig rejser han sig bag en morgentøj et stykke bag. Jeg vender mig. Jeg fik velsignelsen. Jeg var blandt de udvalgte. Men jeg var ulydig. Nu deler jeg samme skæbne, som I er fortabt. Okay, han er jo helt cool, Luke. Men nu kan vi se ham. Du lægger sådan noget bag morgentøjet, ikke? Nå. Hvad er det for en leg, det han har kørende her? Nu skal vi bare fat i ham. Er du klar? Ja. 2, 3, så spænder vi dernede. Ja. Pas på, han har et eller andet våben. Ja, det har jeg også. Så spænder I imod ham. Fysik 8. I samme øjeblik, I sætter afsted, vender Konstantin sig om og løber ind i skyggerne, hvor han er svær at se. Sanse 12. Han er der! Jeg kaster mig bare i den retning. Du sætter efter ham, Liv, og kaster dig frem for at takle ham. Fysik 13. Ja. Du glider ind under ham og fejer hans ben væk, så han vælter ned over dig. Men hans brændende raseri giver ham kræfter nok til at vende sig oven på dig, og han stikker ud efter dig med kniven. Snille 12. Det var ikke snille 12. Okay, jeg ryger på ham. Du spænder hen til Liv og Konstantin, løfter batongen og slår ud efter ham med et gevaldigt slag. Styrke 2. Dobbelt 5, og det er en pryl. Og han får 3 skade. Slaget rammer ham i baghovedet. Han mister bevidstheden og ruller ned på gulvet. Kæft, mand. Han var helt gal, ham her. Jeg lægger ham i hånden, ja. Ja, jeg tager lige hans puls. Pulsen er dødelig høj. Savl og skum løber fra hans mund lige. Jeg kalder op til Francesca, vi skal have en ambulance ned til Pigalop, og det skal gå stærkt. Jeg sender en ambulance med det samme. Har vi noget, der kan gøre noget her? Vi er jo alkymi 12. Nej, det... I lægger ham i førstehjælpsstilling, men det ser ikke ud til at nytte noget. Han har det meget mærkeligt. Pis, han ramte mig. Hvad er det for et våben, han huggede ud efter liv med? Det er en gammel bronzedolk fra den mytologiske tid. Grebet er smukt indsvøbt i lyslæder med 3 perlesnører for enden, og på klingen er indgraveret gamle helleristninger. I samme øjeblik begynder han at ryste voldsomt, som havde han fået et kraftigt anfald af epilepsi. Jeg ved ikke, om vi tør flytte på ham, men... Han har fået en på lampen, men hans puls er ved at gå amok. Jeg kan ikke se, der sker noget ved det. Altså, jeg har slået ham ud, men jeg tror ikke, der sker noget ved, at vi flytter ham. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Prøv at give ham noget farmaka. Jeg har sgu kun peptabletter. Jeg tror ikke, det hjælper. Jeg prøver at give ham en psykolyl. Nålen prikker hul i huden, og for et øjeblik slapper han af. Men så begynder han at ryste voldsomt igen. Og så bemærker I hans øjne. Øjnene. Det er som om de pumper som hjerter. Pupillerne udvides. Blodspringningerne farver viden rød. Hvad fanden sker der? Vi ikke på radioforbindelse. Og pludselig popper øjnene ud og hænger ned langs hans kinder. Sind 15. Hvad sker der her? Hvad sker der, Jensen? Jeg ved det sgu ikke. Så ligger han stille. Jeg tror sgu, han er død. Han er død. Kæft, det var klart. Okay, ja. Ej. Hvad fanden var det? Det ved jeg ikke. Jeg knapper hans skjorte op. Nogen har skåret i hans bryst med en kniv. Ulydig. Jeg tager et billede af det. Han virkede besat. Ja, det gjorde han. Eller... Han var ikke bare sindssyg ham der. Prøv lige at høre her. Hvad er det, den der gruppe? Og de, altså... Det ved jeg ikke, men altså... Hvor han... Er der nogen steder, hvor der står stole rundt omkring de andre? Der var jo gjort noget. Vi kan høre ambulancen nærme sig og stoppe uden foran museet. Jeg går hen og stiller mig i døren. Men når Pickelops stemme kan høres, mens borgen bringes ud af bilen og bæres ind i huset af sygeplejerne. Da de kommer op til jer, genkender I dem. Det er de samme ambulancefolk, der hentede Susie. Han er her. Det er godt nok uhyggelige tider, siger den ene sygeplejer, da han ser liget af Konstantin Altemann. Ja, tak. Ja. Han er desværre død. Ja, det er der vist ingen tvivl om. Sygeplejeren peger på øjnene. Hvad er der sket med dem? Det ved vi ikke. Vi pacificerede ham, og så begyndte han at ryste helt vildt.
Pulsen, den blev... Og pulsen eksploderede og galopperede derudaf. Poppede øjnene. Det var ligesom om øjnene pressede sig ud af hovedet på ham. Jeg gælder på, at det er endnu en patient, der skal bringes diskret til hospitalet. Ja. Få ham væk hurtigt. Det gør vi. Vi har virkelig behov for at vide, om han har noget i kroppen, han... Er han død? Er han død? Madame Pigalop kommer brusende op ad trappen ind i kunsthallen. Sygeplejerne svarer ikke, men fortsætter ud til ambulancen udenfor. Hun stiger på borgen og lagene, som er trukket over Konstantins ansigt. Fru Pigalop. Fru Pigalop. Ja, ja, svarer hun og går over til jer. Den her er brugt. Er det en del af udstillingen? Ja, den kommer fra udstillingen af rituelle offerknive. Hvad er det for noget, det der? Det er en rituel dolk, der bruges af hekse i deres okulte ritualer. Prøv at forklare det til os, som om vi ikke ved noget som helst om ritualknive. Hekse bruger dolke til at fokusere og kanalisere deres energi og intentioner i deres ritualer med det formål at skabe godhed og positiv energi i verden omkring dem. God hekseri. Det findes ikke. Det kan naturligvis diskuteres, men det er deres egen opfattelse af det. Der er ingen forbandelse eller gift på mine udstillede knive, så de kan være helt sikre på, at denne her er ikke mere farlig end en køkkenkniv. Kan de ikke hjælpe os lidt her? Deres ansatte, herr Adelmann, hvad foretog han sig lige inden? Kan de ikke forklare lidt om, hvad der fører til det her optrin? Jeg ved jo ikke, hvad der har ført Konstantin til den elendige tilstand. Mm. Vi var på arbejde i går. Han gik lidt tidligere, han skulle til et eller andet møde. Normalt er Konstantin her en time før om morgenen, end jeg er her. Men i dag var han ikke mødt op. Nej. Det var usædvanligt, men uproblematisk. Så jeg gik bare i gang med dagens opgave. Klokken 10 ringede jeg så til Konstantin, da han endnu ikke var kommet, men han tog ikke telefonen, og så begyndte jeg at blive lidt bekymret. Og så her for en time siden dukkede han pludselig op. I pludselig stod han bag mig. Han græd. Han råbte, at han havde været ulydig, og nu var blevet dømt til samme skæbne som mig. Ved de, hvor han bor? Ja, da jeg kender hans adresse. Er han... Bor han alene? Han er enkemand. Kendte de ham godt? Ja, det vil jeg mene, vi gjorde. Vi har kendt hinanden i mere end 10 år. Vi kommer til hinandens fødselsdag, og vi er fælles bekendte. Han sagde ikke mere om, hvad han mente med at være dømt. Desværre. Jeg aner ikke, hvad han mente. Han var jo blevet vanvittig. Og det var ikke bare det, han sagde, men også måden, han gjorde det på. Og øjnene, at de brændte, som om han var på stoffer. Han virkede besat. Det skal jeg ikke gøre mig klog på. Men det er ikke efter deres overbevisning noget okult, der er foregået. Ja, hvis du spørger mig, er det klart, der er tale om noget okult. Men jeg har ikke den fjerneste idé om, hvad det kunne være. Nej. Er nok interesseret Konstantin så meget for det okulte, men jeg har aldrig set ham som en, der praktiserede det. Vi kan lige så godt vise hende det på væggen, for det skal hun alligevel. Det kommer alligevel til at se det. Ja. Prøv lige at følge med en gang. Åh Gud, visker hun, da hun ser skriften på væggen. Hvilket? Det er jo det, han skriver. Jakob Hågen. Og de har læst afhovedet? Ja, jeg har læst den. De har ikke affotograferet den. Det har jeg slet ikke overvejet. Jeg beklager. Det var ærgerligt. Hvad skriver han? Dagbogen starter med, at Jakob fortæller, hvordan han blev såret i kampen mod de royale tropper, og måtte krybe bort og finde gemme i klipperne. Ja. Mens han ligger herinde, hører han, hvordan hans venner bliver dræbt af fjenden udenfor. Men det går snart op for ham, at det ikke kun var hans venner, der blev slagtet. Da han dagen efter kravlede ud af hulen, fandt han alle døde, både de liberale og de royale soldater. Han var for såret til at komme bort og måtte overnatte i hulen flere dage, og det var her drømmene kom til ham. Han drømte, at han blev lokket til at elske mørket. Igen og igen forsøgte mørket at få ham til at skrive: Rør ved mig. Rør ved mig på hans bryst. Han vågner op og skrev: Rør ved mig på væggen. Han modstår i flere dage, men en dag overgiver han sig og gør, som mørket befaler. Det er her dagbogen slutter. Måske skulle de tale med Ferdinand. Like ham. Han var jo soldat på de liberale side, ligesom Jakob. Var han det? Jo da, det var han. Javel. Javel. Jeg skal lige høre, ritualdolken, er det din? Hører den til museet? Ja, det er det helt bestemt. Se her, siger hun, og viser jeg over til en tavle, hvor der hænger en stribe ritualknive. Det er tydeligt at se, der mangler en. Han har bare taget en kniv. Ja. Jensen, vi skal hurtigt ind til hans adresse. Måske han har den der dagbog eller noget. Det er i hvert fald et forsøg værd. Vi kommer tilbage og tager flere billeder senere. Kan du sørge for, at ikke andre kommer ind? Jeg vil lukke museet nu og holde det lukket i mindst en uge. Tak. Ja, og ikke helst ikke rydde op. Vi vil gerne komme, men lige nu skal vi nå noget andet. Naturligvis. Ja. Den adresse? Han bor Sidegaden 12. Tredje sal til venstre. Sidegaden 12. Tak. Sidegaden 12. Vi kører stille og roligt dernede. Ja, ja. Jeg snakker lidt igen, flakker lidt igen, spørg mig hjerte en gang til. Jeg spørger det ganske frit, spørger det ganske blidt, hvad det egentlig er, det ville. For hytte slår på en helt ny måde, og det er en helt ny gåde, som du har givet mig. Snakker med mig selv. Snakker med mig selv.
selv, snakker med mig selv, taler med mit bedre jeg. Jeg hyser på mig selv, tyser på mig selv, skænder på mig selv, men nej. Jeg visker med mig selv, tisker med mig selv, for jeg vil jo godt besked. Vi godt, når det digge, digge, digger. Sådan jeg så man sikker. Digger det sådan jeg så det kærlighed. Du har lyttet til podcasten Mørket bag mørket. En fortælling af en mester og to spillere. Vi er en lille virksomhed, der producerer gratis podcast, og derfor har vi brug for dig som sponsor på patreon.com. For kun 20 kroner om måneden får du eksempelvis alle podcasts, så snart de er produceret, flere måneder før alle andre. Få et overblik over vores produktioner på lefnet.dk. Med venlig hilsen, Jakob Octavius Jarlskov.